Altså grunden er 750 kvadratmeter, og vi har et annex på 22, og så et værksted på 16, og så udnyttede vi til hver en procent, hvor meget kan vi bygge for ikke at overskride, og det blev 90 kvadratmeter. I bund og grund var det jo egentlig økonomi, på grund af at betonfundament er meget dyrt, og så ligger vi på et meget, meget dumt område med løs sand og høj vandstand, og det ville også vise sig for mig i juni måned, der regnede det jo voldsomt, og der er jeg sikker på, at hvis vi har brugt et betonfundament, så var vi ikke færdige endnu. Og så googlede jeg og kom frem til det der med skruefundament, og det er ikke fordi, der var så meget om det. Og så dukkede Norman Olsen op, og det var det allerførst. Og så skrev jeg havde en del spørgsmål, blandt andet omkring, at der er noget eksisterende fundament for det gamle hus, som ligger inde nu. Om det var et problem. Det var der overhovedet ikke. Jeg gjorde bare klar de steder, skruerne skulle være. Vi fik en tegning fra firmaet, sådan ville vi sætte skruerne, og så målte vi ud, og så kørte det bare. Og det forløb fuldstændig, som det skulle. De var her 1,5 dag, sagde pænt farvel, og så var jeg så ude og eftertjekke, sådan er jeg, med det lange vatterpas, ikke? Dagen efter, lige snart de var kørt. 42 skruer, alt i vatter. Det irriterer mig. Men det var det, men heldigvis var det. Betonfundamentet, worst case, og det ville det ende med. Vi løb op i 300.000 med alt det, vi skulle pakke ind hernede. Og vi kan gøre fundamentet der for 150 i hvert fald, og det er inklusiv skruerne.